CSKA fra Moskva og Udpest fra Budapest, hvilket vil sige, at det var de to hold, der begge havde vundet deres indledende kampe. Lørdag måtte EIK's besejrer fra Udpest Budapest så lægge ryg til CSKA's målmaskine. Allerede her efter 35 sekunder, ja, der er målmand Miklos så uheldig at sende pucken i eget net til CSKA-føring på 1-0. Men Udpest fra Budapest rejste sig, og Josef Farkas udlignede til 1-1. Og her 7 minutter inde i første periode, ja, der overrasker ungarerne på ny. Og på ny er det Josef Farkas, der bringer Udpest fra Budapest i front med 2-1. Men så rullede den russiske maskine. Kommer ind, hvor stillingen i øjeblikket er 3-2 til CSKA fra Moskva. Starter et nyt angreb mod det ungarske mål. Og Molini scorer til 4-2. Her 11 minutter og 20 sekunder inde i første periode øger russerne ved Davidov til 5-2. På det her tidspunkt er vi inde knap 16 minutter inde i perioden, og stillingen er 7-2 til CSKA fra Moskva. Og her er det Fedorov, der øger til 8-2. Og første periode sluttede 18 minutter og 40 sekunder inde med en ny russisk scoring, scoret af Vislav Bykov. Om hele kampen er det værd at nævne, at CSKA fra Moskva helt kørte Ungarn ud af banen og vandt en sikker sejr på 23-2. Skal vi forvente, at de tager afslappet på opgaven mod EIK i dag? Ну, мы всегда серьезно играем. Vi spiller altid alvorligt. Это является хорошей практикой для нас и хорошей практикой для соперника. Det er i hvert fald en øvelse for os, så vi vil spille til. Это не отдых. Да, и я считаю, что зритель приходит посмотреть хорошую игру. Og folk, som er kommet, tilskuerne, er selvfølgelig kommet for at se ordentlig ishockey, så Это главное. Для зрителей мы играем. Det er det vigtigste, så vi vil gerne vise, hvad vi duer til.